Nej, så blev den næste, og nu er den næste i gang. Okay. Okay. Jeg tror, vi tager... Jeg tror, jeg tager der. Og det er motorcykel nu. Okay. Okay, jeg kan godt se, at du er parat, kan jeg se. Men det er noget meget sjovt, synes jeg. Det synes jeg. Nej. Jep. Jeg har taget den, jeg gerne vil have. Lad den i. Skal huske at trykke continue, når det er. Måske også lidt ned at tage den her. Der røg du i gulvet. Det ligger lige røvet af dig. Hvor er dig, ja! Og jeg laver video med den! Det var godt. Det var fandme godt, det der. Det er meget smalt, ja. Og jeg laver den igen! Jaaa! Det må jeg gjort ondt, det der, mand! Der var ikke meget mere end en 2-3 meter eller noget, før jeg røg på røven. Så er det bare med at give gas. Yeah, pirouette! Oh fuck! Oh, det var tæt på. Det fedt land, jeg får alt der. Ja, det er fedt der. Ja, det er fordi den laver de der bremsninger der. Det er så her irriterende. Ja. Gav dig lige en baghylder. Ja, ja. Ej! Lige til at det... BUM! Oh!
Oh, what the fucking tit boot did ya? You want to eat a baby tit did ya? Oh, it's dicky. Oh, so the wrong way, so. They're just not being dinner. Then. Jeg hader det der, når folk de ringer. Hæ? Ja. Hvad er der sket her? Og du skal bare starte igen. Bare kør, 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 kør. Okay. Jeg tror, det var misset i en område eller sådan noget. Men ellers kører det den samme vej hver gang. Jeg står jo ikke. Hvad er sket der nu? Jeg står DNF. Du blev defeated. Okay. Fatter jeg ikke et skid af. Nej, det gør jeg heller ikke.